Hej, jeg hedder Hanne Sindbæk, og jeg har lavet den her bog, som er den første samlede fremstilling af Novo Nordisk næsten 100 år lang historie. I den, der fortæller jeg især om de personer, der har skabt den her virksomhed, som er ikke bare Danmarks, men Skandinaviens mest værdifulde virksomhed. Den er faktisk mere værdifuld end AP Møller Mærsk, Carlsberg, Danske Bank, Lundbeck, Vestas og Coloplast tilsammen.